Baloo. Han er for travlt med sin kylling. Den værste lød nogensinde. Der kom han. Der kom han. Godmorgen alle sammen. Hej. Hej. Godmorgen og velkommen til den her vlog. Det her kunne godt ligne en Shaz og Mika vlog lige nu. Det er min vlog. I dag, der skal vi hygge. Vi skal ud og spille minigolf. Og vi skal vlogge, og det er jo altid super dejligt. Så først og fremmest vil jeg lige vise jer vores nye sengetøj. Det er det her sådan blå satinsnede. Og det er super dejligt. Baloo, er du også glad for det? Er du glad for det, Baloo? Han er ikke glad for det. Ej, altså vi skulle aldrig have givet ham den her. Når jeg får nyt sengetøj, får jeg altid lyst til at redde sengen lidt oftere. Så det har jeg tænkt mig at gøre nu. Det er virkelig sjældent, det sker faktisk. Det er også sjældent, de er inde på vores soveværelse til at starte med, fordi det er bare altid ligner et bumpet dukum. Det er sådan her, vi smider alle tingene ind. Men skal vi få rent sengen, hva' Baloo? Vi har også fået en pude til Baloo, som han kan ligge på om natten, som han bare overhovedet ikke bruger. Men Jeg har ikke lige ret den mega pæn, men hvad så, Baloo? Åh, du vil bare have den for dig selv, vil du? Bare hvis det er en, der også vil have noget morgenmad, hva'? Du har fået masser af morgenmad, din lille søske. Som nogle af jer måske ved, så er jeg veganer i den her måned. I maj måned. Og jeg prøver at være kreativ. Eller så kreativ prøver jeg alligevel heller ikke at være. Jeg har bare købt sådan noget vegansk yoghurt. Noget vegansk krydsligt. Der er vist ret meget krydsligt og vegansk, faktisk. Men jeg fandt sådan en dadelen. Og så har jeg købt en ananas, som jeg har skåret oveni. Og det er faktisk virkelig en dårlig ananas, så det er virkelig sørgeligt. Ej, puh, ananasen. Ej, jeg skulle aldrig have taget det her ananas. Det er dårlig ananas. Jeg spiser udenom ananasen. Det er det værste ved at købe sådan frisk frugt. Man ved aldrig helt sådan, om det er godt, før man åbner det og smager på det. Det var bare det, jeg ville sige. Er I klar til at se et eksperiment? Baloo bliver så let misundelig. Åh, og han bed mig i næsen den her gang. Oh. Han vil bare ikke gå glip af noget som helst. Jeg har lige sat mig et nyt sted her. Jeg er indgået i et samarbejde med BookBeat. BookBeat kender I måske til, men hvis I ikke gør, så er det en e- og lydbogsservice, som faktisk har over 200.000 forskellige titler. Lige p.t. er jeg i gang med at lytte til bogen Ser du månen, Daniel? Af Puk Damsgaard. Bogen handler ligesom om Daniel, som bliver taget til gidsel i 398 dage af terrororganisationen Islamisk Stat. Og jeg synes, den er sygt nervepirrende, men den er også virkelig, virkelig spændende. Jeg tror også personligt godt, jeg kan lide sådan lidt krimi. Jeg ved faktisk ikke helt, om den går ind under krimi, men den er virkelig sådan, den er virkelig interessant. Og sådan vildt, at sådan noget har kunne foregå, og det er sådan en dansker-agtig. Som sagt, så har de 200.000 forskellige titler, så der er nok andre bøger til jer, som måske ikke lige tænker, det her er en bog for jer. Men jeg har faktisk fået lov til at give jer 6 ugers gratis BookBeat Premium, uden binding. Det vil altså sige, I helt gratis bare kan prøve det af og se, om det er noget for jer. Og så kan I altid afmelde, hvis det ikke er. Alt I skal gøre, er egentlig bare at smutte ned på linket i min beskrivelse. I kan også bare smutte ind på bookbeat.dk og bruge min rabatkode JASMINLIND, når I signer op. Det er i hvert fald virkelig en stor anbefaling fra mig af. Og det er mega nice, at jeg sådan kan give jer 60 dage gratis. Det har jo alligevel en eller anden form for værdi, og I bare kan få det. Jeg synes 100%, I skal overveje det nu her, mens det er gratis. Så kan I jo hygge lidt med at lytte eller læse til nogle bøger på farten i offentlig transport. Jeg elsker at lytte til Ser du månen, Daniel, i bilen, når jeg kører. Skal jeg en pakker eller eller andet. Men jeg synes også, det er mega hyggeligt for eksempel at tage ud på picnic. Så kan Mika og jeg for eksempel godt lide at lytte til en lydbog, eller når man går tur, rydder op hjemmet. Men nu tænker jeg, at jeg vil lytte til Ser du månen, Daniel, lidt videre. Og så vil jeg faktisk imens lige vaske min makeup børster, fordi det er også noget, jeg altid glemmer at gøre. Og så er det bare rart at lytte til noget imens, og så tror jeg faktisk også lige, at jeg vil rydde lidt op inde på kontoret, fordi det der er fuldstændig... Så fik vi ryddet lidt op. Godt arbejde. Vi er på vej til Max, fordi vi skal have noget burger. Grunden til, at vi tager til Max, det er simpelthen, fordi de har vegansk burger. Plus, de laver bare generelt ret gode burger. De laver virkelig gode burger. Ja. De har god fast food. Hvad for noget musik skal vi stå den på i dag? Hvorfor siger det noget? Altså, hvad filen er det der? Jeg ved ikke, hvad det er. Vi kan ikke finde noget god musik, så nu hører vi Hannah Montana. La, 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 la. Max. Og hvad skal man have? Aner det ikke. Sodavand. Nå, jeg kan finde den, da du fik den. Men nu har vi den. When I get older. Ah! Oh. Mops. Jeg er bange for, at kameraet falder ned der, hvor du stillede den. Og 1, 2, 3. Okay, så det her det er vegansk. Ej, så lækkert det her. Ej, det er så lækkert det her. Er den god? Ja, super lækker du. Er der servietter nede i? Og så har vi bestilt bane. Minigolf. Og Mika og jeg, vi plejer at være rimelig lige i minigolf, ikke også? Nogle gange, når vi spiller sådan nogle spil, så bliver jeg bare i dårlig humør. Ellers bliver du i dårlig humør. Jeg tror, vi begge to er dårlige tabere. Ja, vi er bare dårlige tabere. Men skriv i kommentaren, hvem I tror, der vinder. I må ikke snyde. Ikke spole frem i videoen. Hvem vinder minigolf? Mig eller Jasmin? Det får I se. Så er vi nået til minigolfstedet. Jamen, så lad os komme i gang. Vi er forsinket. Ja, så Mika. Hun sagde, det var helt fint, vi kom på sengen. Kom nu!
Okay, vi er kørt hjem fra minigolfstedet, og jeg tabte virkelig stort. Så stort tabte du heller ikke. Du fik 79 point, og jeg lavede 57. Der var ikke så meget forskel. Jeg fik faktisk flest point. Det burde betyde, at jeg vandt. Ja. Okay, jeg har altså virkelig ondt i hovedet. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Eller hvorfor? Wow, den her is er virkelig mærkelig ud. Ej, den her veganske is er virkelig god. Den er bare for lille. Peanut butter og cookie. Det er virkelig lang tid siden, jeg har haft sådan en hovedpine. Hvilket jo bare er mega rart. Men det er lidt irriterende. Vi er også lidt døde i dag, fordi sådan vejret er sådan lidt kedeligt. Men is hjælper altså virkelig meget på det. Mika? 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 Ja. Hvad skal vi lave? Burde vi gå en tur med Baloo eller sådan noget? Så er Mika og jeg og Baloo ud og gå en tur. Dejlig danske natur, ja. Som er ved at blive til sommer. I hvert fald forår, ikke også? Tingene springer ud omkring os. Fantastisk, og Baloo han går uden sele. Ej, det er så dejligt med de der blade, der bare er helt grønne. Michael. Wow. Åh oh, nej, nu får han en zoomie. Baloo, du vil ikke dernede. Det kan jeg godt fortælle dig. Nu sidder vi i bilen igen, og shit mand, vi sidder meget i vores bil. Og grunden til, at vi sidder her lige nu, det er simpelthen, fordi jeg har planlagt noget her. Og du ved godt lidt, hvad det er. Ja. Yeah. Det er asking guys questions girls are too afraid to ask. Oh, så spørg drenge. Og spørgsmål, piger er for bange til at spørge. Så jeg har fundet en masse forskellige via sådan andre YouTube-videoer og så videre. Og jeg tænker bare, vi skal springe direkte ud i det. Okay, Mika. Største turn-off. Ja, ja, vi er ude i det. Og jeg kan godt fortælle jer, at der kommer ikke til at være sådan noget seksuelt eller noget, fordi det er ikke noget, vi snakker om på vores social medias. Største turn off. Sådan, hvad du finder mindst attraktivt ved en kvinde. Wow. Okay, men ja, jeg vil så vidt muligt prøve at svare på de spørgsmål. Største turn off, hvis du lugter. Det er jo altid godt. Det gør jeg jo. Okay, jamen, lugter. Jeg generelt ja. Lugter. Ja, ja. Jeg tror, drenge rigtig godt kan lide piger, når de dufter. Samme omvendt jo. Ja, ja, præcis. Det er det klart, hvis man lugter også fedt og sådan noget. Og så tror jeg, selvtillid, det er en rigtig god ting at have. Sådan, hvis en pige er sådan mega sådan usikker og ikke... Hviler i sig selv. Ja, ikke hviler i sig selv. Er alt for overfladisk og sådan tærer sig som om, at sådan... Okay. Det var måske mere personlighedsmæssigt. Men sådan fysisk så er det lugt, når man lugter. Rent fysisk så er det simpelthen, hvis man har mega fedtet hår og lugter. Eller man ligner en, der ikke tager sig af sig selv. Okay, nice. Okay, Mika. Det lyder lidt sygt, alt det. Det lyder bare som om, jeg... Ja, sådan hukker ned. Bang, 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 men altså... Okay, nu kommer vi over i noget, som vi kvinder jo kender mest til. Det er menstruation. Hvorfor har man menstruation? Man bløder simpelthen, fordi at det æg, der bliver dannet i livmoderen, det bliver ikke befrugtet, så derfor så bliver det simpelthen, så kommer det ud af kroppen. I måske, hvis den bliver lidt for klam, den her snak, men altså, ja. jeg har bare tænkt mig at give den gas. Mika, hvordan har du det så med menstruation? Ja, jeg synes selvfølgelig, det er ikke sådan klam, jeg gider ikke at have en sådan menstruation. Nej, jeg tror ikke, der er nogen, der gider vel. Men altså, sådan at snakke om det, eller sådan at tænke på det, synes jeg ikke er klamt. Nej, overtænker drenge lige så meget, som piger gør. Jeg ved godt, det er meget generaliserende. Det er meget generaliserende, ja. Jeg vil sige, drenge kan godt tænke dybt. Mm. Drenge overtænker. Vi drenge er mega følsomme. Men jeg tror, piger, måske hormonerne og alt, hvad man er som en pige, måske overtænker mere. Jeg tror, at drenge er bedre til at bare tænke videre. Kom ja. Videre. Mm. Hvad er tegnet på, at en dreng godt kan lide en? Oh, jeg tror, det kommer an på, hvor moden man er, ja. Og hvor gammel man er. Og sådan noget. Hvad vil hvis, tegnet være for dig? Hvis det nu var sådan en dreng i 7. klasse, ja. Så er det sikkert sådan, at han driller lidt for meget. Sådan, at det skubber lidt for meget til pigen. Jeg tror, når man bliver mere moden og mere voksen, så er det bare, at man måske faktisk bliver lidt mere genert. Det er svært. Måske er det sådan et tegn, at han kigger, sådan, når I snakker sammen, så kigger han dybt i øjnene. Er du 100% åben over for dine venner om vores forhold? Det er ikke 100%. Jeg tror altid, der vil være noget, man gerne vil holde privat. Selv yeah. for familie og sådan noget. Jeg tror, for ens tætteste venner, hvis man kommer ind på nogle ting, så kan man måske være op til 90%. Jeg tror, der er lige sådan 10%, man holder for sig selv. Vi piger er ret åbne om alt. Det ved jeg godt. Hvordan har du det sådan med højde og piger? Vil du have noget imod at være sammen med en, som var højere end dig? Jeg tror altid gerne, jeg på en eller anden måde gerne vil have været højere end min kæreste. Og så har jeg altid tænkt sådan, at det lige skulle være sådan nogle centimeter eller sådan ja. Sådan en pande eller sådan noget. Er jeg så lidt lav i forhold til sådan, hvad du havde tænkt? Du går mig jo sådan hertil, agtigt. Ja. Og det synes jeg er sødt. Det synes jeg er fint. Ja, ja. Folk kan lide forskellige ting. Kan drenge rent faktisk lide at putte? Sådan, det er meget generaliserende igen. Kan drenge godt lide at sådan putte og sådan noget, eller er det mest en pige ting? Okay, piger, de kan lide at putte fra starten af forholdet til hele livet. Jeg tror, at drenge, vi elsker at putte i starten af forholdet, fordi man er forelsket og sådan noget. Og ja, sådan lidt lun og det hele. Nu, så magter jeg ikke altid at putte. Altså, når jeg sover om natten nu, så kan det godt være, at vi putter de første 5 minutter, men jeg skubber altid Jasmin væk. Jeg vil
Overhovedet ikke 5 minutter. Og det samme, hvis vi ligger i sofaen og ser en film, så kan vi godt, jo, der kan vi godt ligge og putte. Ja, der er nogle gange sådan, kom herover. Der synes jeg, det er meget hyggeligt, men så er det lige pludselig, så efter 20 minutter, efter et eller andet tidspunkt, så er sådan lidt, det er også fordi, det er lidt ubehageligt på kroppen nogle gange. Sådan, ja, jeg tror det er det. Jeg tror, det, lidt, det kan føles uoverskueligt. Men så er det godt, jeg har Baloo. Han vil altid putte med mig. Ja. Men det generelle svar er, ja, drenge elsker også at putte. Kan du bedst lide introverte eller ekstroverte piger? Ekstroverte, 100%. Jeg er ikke selv den mest ekstroverte person, men jeg altid synes, det var charmerende, når en pige var sådan meget god og åben og energisk til mennesker. Altså, du er sygt ekstrovert på, altså sådan udadtil er du meget ekstrovert. Udadtil er jeg meget ekstrovert, men jeg er som person faktisk, sådan helt personligt dybt inde, der er faktisk meget introvert. Jeg elsker i hvert fald at være alene og har altid sådan nyt mit eget selskab. Ja, men du får også nogle gange energi af at være sammen med mennesker, eller hvad? Ja, men jeg får også masser af energi af at være alene. Du er sådan lidt en blanding, tror jeg. Det tror jeg måske også, jeg er. Okay, hvem skal betale på den første date? Er det pigen eller dreng, eller er det splices? Den synes jeg faktisk er god, fordi det tror jeg, der er så mange forskellige meninger om. Ja. Der er de der piger, der sådan... Man skal betale for den første date. Hvem er han, hvis han ikke betaler? Kan du huske, hvad vi gjorde? Vi splicede. Det har vi gjort lige fra starten. Ej, nogle gange så... Nej, jeg betalte for Nozomi. Ja, jeg betalte sådan 400 kroner. Kort svar, det er, at der er ikke nogen rigtig måde at gøre det på. Jeg tror, folk vil noget forskelligt. Og som mand vil man gerne selv betale nogle gange, hvis man er forelsket og sådan noget. Bare man er enig om det. Det, der ikke er fedt, det er, hvis man sidder som mand og tænker, nå, skal vi splice? Og kvinden har den der attitude med sådan... Har ingen gang tænkt sig at betale. Ofte giver kvinden heller ikke sådan udtryk for, hvad hun vil. Så det er også vildt svært for sådan manden. Og... Men ja, du vil bare mene, at sådan, det ville være helt fint at splice, jo. For det gjorde vi også. Jeg vil mene, det var helt fuldstændig fint. Bare snak om det, måske. Og det er også omvendt. Hvis kvinden sagde, jeg vil gerne betale, så er det også fint. Okay, det her er lidt interessant. Hvordan har du det med strækmærker? Det er sådan rigtig typisk spørgsmål i de her videoer. Altså, strækmærker, det er igen en ting, som også bare er sådan naturligt for så mange mennesker. Jeg tror, det er meget tabu-emne, fordi jeg tror, der er mange flere mennesker, der går og skjuler dem og har dem, end man tror. Jeg tog på i gymnasiet. Jeg fik nogle strækmærker på låret. Jeg var mega overrasket. Der fandt jeg ud af, wow, det er ikke bare noget, en kvinde får, når hun bliver gravid eller et eller andet. Nej. Så jeg tror, jeg har det rigtig fint. Jeg har det fint. Okay, dine holdninger til makeup, kom med det, Mia. Yeah. Get it out. Okay, min personlige holdning er, at piger er mere charmerende uden makeup. Og det har jeg altid synes. Altså, yeah. Sådan, jeg synes virkelig, det er sådan kønt, når man bare har sit naturlige hud. Hvad synes du sådan med det her? Er det for meget? Nej, det er det, jeg skulle til at sige, at jeg kan godt lide naturlig makeup også. Jeg kan godt lide det der med, at folk lige tager noget på læberne eller mascara. Og der er heller ikke noget galt, at lige dække nogle prikker eller bumser eller noget. Jeg har aldrig været vild med det der... Sådan kæmpe... Jeg har aldrig været vild med det der orange look i huden og sådan lag foundation. Ah, ja. Og så vil jeg sige, at min holdning til makeup er også, at jeg nogle gange har tænkt lidt sådan, kan det virkelig være sundt for huden? Alt det makeup vi tager på hver dag. Seriøst, mand. Vi drenge har altså lidt. Okay, er det kun fedt at være en dreng, eller er der også nogle nederen ting? Det er kun fedt. Am I right, boys? Det er et svært emne. Hvad der er negativt ved at være en dreng? Det gør ondt at få et slag i kuglerne. Jeg tror ikke, vi når flere lige nu, fordi vi har seriøst filmet i 20 minutter. Yeah. Men tusind tak for lige at lytte med i den her lille... I må endelig skrive ned i kommentaren, hvis I synes, det var sjovt, og det er noget, vi skal gøre igen. Wow, det trækker ud, det her. Undskyld, Thomas, vores editor. Vi har ondt af lige nu, ja. Og du skal cutte det her ned. Det her klip var 20 minutter, men se, hvad Thomas gjorde det til. Han gjorde det kun til 4-5 minutter, er det ikke? Og det var super underholdning. Ja. Tak til Thomas. Okay, vi smutter ind og holder movie night. Woohoo! Wow. Det her, det er vores aftensmad. Den står på noget vegansk kød med noget løg, noget salat, tortillabandkager og noget avocadomus. Du lever altså også lidt mere vegansk de her dage, hva'? Jamen, jeg bliver nødt til at hoppe lidt med på vognen, kan man sige. Jeg har lige et spørgsmål til dig. Er du sulten? Jo, altså, nu skal du høre. Jeg har jo kun fået hundemad i dag, så jeg vil egentlig gerne være med på jeres veganske måltid med de pandekager der, men ellers så nej. Tak for svaret, Baloo. Ja, det var så lidt, ja. Så har jeg fundet det veganske slik frem her. Vi har nogle regnbue eventyrens snore. Vi har noget der og nogle selvfisk. Og så er Mika og jeg startet på den her serie, der hedder Jupiter's Legacy. Det er en superhelte-serie. Vi kan godt lide superhelte nogle gange. Du kan rigtig godt lide de der superhelte. Jeg kan godt lide superhelte. Så har vi bare set serie i et par timer nu. Klokken er blevet 10, og jeg kunne seriøst ikke holde mig om ugen mere. Jeg er sådan typen, der falder i søvn hver gang, hvis jeg filmer om aftenen, og Mika er vist lidt irriteret. Nej, overhovedet. Mika kan bare virkelig godt lide at se film i lang tid, og jeg kan bare ikke holde mig om ugen til. Selvom det er godt. To afsnit. Så ligesom at se en film. Jeg bliver bare så træt. Her til slut vil jeg også bare sige, at I skal huske at tjekke BookBeat ud, og det tilbud, jeg har fået lov til at give jer. I kan også læse mere om det nede i beskrivelsen, så kan I lige få et lille recap der. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har set med. Og så ses vi jo bare meget snart igen, enten på min kanal, eller på Shazamika, eller på vores Instagrams, eller TikToks. Ha' det godt. Hej.